står så ude foran hallen og skal bare ind og spørge nogle kloge mennesker, hvad de ved om den franske revolution. Kom med mig. Hej, Mads Bæk. Hej, Signe Hall. Hvad ved du om den franske revolution? Ingenting. Et dumt hoved. Vi har her Thomas Tamberg. Hvad ved du om den franske revolution? Ikke noget. Hvad med dig, Mikkel Bjerregaard? Heller ikke så meget. De er ikke så kloge. Hej med jer. Må vi lige spørge om en ting? Hvad ved I om den franske revolution? Jeg ved, at der var en mand, der hed Napoleon Bonaparte. Det var sgu nok noget, der skete i Frankrig. Thomas. Hvad ved du om den franske revolution? Det foregik den ikke i 1800-tallet. I Frankrig. I Frankrig. Var det, ikke, det var borgerne, de var trætte af at gøre som kongen han sagde. Så de gjorde oprør mod befolkningen, eller befolkningen gjorde oprør mod kongen for at få ham vel af, sådan så de kunne få demokrati. Andet, du har henvendt til kameraet. Nej. Tak til Thomas. Kids with guns. Hej Niklas. Hvad ved du om den franske revolution? Det var en masse begivenheder, der skete i årrækken 1789 til 1799. Den endte med, at Napoleon han overtog landet med Brumaire-kuppet, hed det vist. Og revolutionen den startede på grund af, at folket det var fattigt, og de sultede. Samtidig med var der en enorm høj skat, og de rige og adelige, de levede i fryd og alt sådan noget, masser af mad og spilte og sådan, uden helt at skænke befolkningen en tanke. Og det førte så til, at befolkningen gjorde oprør, og de fik et stort momentum, da de overtog Bastillen, en af de store fængsler, der var i Frankrig på det tidspunkt. Ja. Andet, du har henvendt? Det blev en kæmpe fiasko faktisk, men det har haft en af de største betydninger på vores demokrati. Tak til Niklas. Take it over, but it won't be long. Vi tager ham. Hej Søren. Hvad ved du om den franske revolution? Ingenting. Tak til Søren. They mesmerize skeletons. Må vi lige stille dig et par spørgsmål? Hvad ved du om den franske revolution? Foregik i Frankrig. Kan vi lige starte forfra? Ja, bare starte den forfra. Vi får den igen. Okay. Den foregik mellem 1789 til 1799. Og det er betegnelsen for en periode med politiske omvæltninger. Vi siger tak til Josefine. Kids with guns. Vi har her Philip Holk, og hvad ved du om den franske revolution? Det ved jeg ikke særlig meget om. Simon Mikkelsen. Hvad ved du om den franske revolution? Det foregik i Frankrig. Det er det. Det var der, de halshuggede ham kongen. De halshugget den konge. Det... Tak til Simon Mikkelsen. Hvad med dig, Ole? Jeg kan sgu ikke noget til det. Vi fortsætter. Does it make us self-conscious? Vi har her Hans. Hvad ved du om den franske revolution? Jeg ved, at Napoleon han blev leder efter den franske revolution, fordi det sagde Carl Emil lige. Det er noget, vi kan lide. Kom med. Drinking now. Pacify. Det var denne reportage fra hallen. Vi er nu færdige med undersøgelsen om den franske revolution. Tak herfra. Super duper.